Peru er et fantastisk land. Det er varieret. Jeg har engang kommet til at sige, at Sydamerika er et land med et sprog og en fælles historie og en million forskelle. Og jeg tror faktisk, at jeg tænkte på Peru, da jeg kom med det udsagn. Altså, vi kommer fra Andesbjergene, introvert kultur, meget farverigt, meget rent, meget oprindelig kultur. Kommer til Titicacasøen, hvor man går rundt på en ø, næsten 4.000 meter højt, og det ligner Middelhavet. Og folk er utrolig gæstfri og venlige, og man møder får, og man møder indfødte, der går rundt i deres traditionelle klædedragter. Så kommer man til Arequipa, som er en flot koloniby med et imponerende kloster, hvor man får en introduktion til, hvordan folk boede i kolonitiden. Og så kommer man videre til kysten her, hvor man kører igennem en lang ørken, og så selvfølgelig til sidst Machu Picchu. Men Peru, jeg har været her næsten 18 gange, og hver gang jeg kommer tilbage, overrasker det mig igen. Vi står her i midten af Lima, foran præsidentpaladset, som I kan se herovre bagved. Det er en imponerende bygning, som er en kopi af Versailles-paladset i Paris. Men det er ikke særlig gammelt. Det blev bygget i 1936 af en polsk arkitekt. Men historien går meget længere tilbage, nemlig den første europæer i hele Sydamerika, Francisco Pizarro. Han grundlagde byen her i 1535. Altså, vi har jo valgt at rejse til Peru med Victors farmor, fordi det er et rigtig dejligt navn. Så har vi været inde på Trustpilot, og vi fandt ud af, at der er kun roser til Victors farmor. Og det er det også herfra. Ja, det er rigtigt. Ja. Vi kunne se, at det var en rejse, der var veltilrettelagt. Vi kom til at se nogle ting, som vi umuligt vi kunne finde ud af at opsøge selv. Ja, så var det et spændende program. Altså, meget spændende beskrivelsen program. af rejsen var enormt spændende. Højdepunkterne i Peru, jamen det vil de fleste nok sige Machu Picchu. Altså Machu Picchu, det er vel favoritten, er det ikke det? Machu Picchu er jo et tempelkompleks, som ligger cirka 70 km fra Cusco. Det blev opdaget for 100 år siden af Hiram Bingham, som troede, han havde fundet inkaernes skjulte by, Vilcabamba. Det havde han så ikke, men han fik sat Machu Picchu på verdenskortet. Og tak for det, fordi det er nok et af de smukkest beliggende tempelkomplekser, jeg nogensinde har set. Men rent personligt, så synes jeg, at Colcadalen og Chihuahua er nok et af de smukkeste steder i Sydamerika. Altså, vi har de her landbrugsterrasser fra Inka-tiden, der går op i de grønne Andesbjerge, og de utrolig flotte klædedragter. Og så selvfølgelig at komme ud tidligere om morgenen og se, om man er heldig at se en kondor. Jamen, nu er vi kommet ind i Arequipa-provinsen, hvor vi har Colcadalen. Og vi er stået tidligt op her i dag, fordi vi gerne vil se de her store kondorer, der flyver rundt nede i den 1000 meter dybe klift her bag ved mig. Og jeg kan godt love jer, at vi har været så heldige i dag. Vi kom med bussen, og det første vi så var 4 kondorer, der svævede rundt nede i dalen. Og vi har bare stået og kigget og set det ene smukkeste syn efter det andet. Blandt andet en kondorfamilie, hvor forældrene lærer de små kondorunger at flyve. Lige nu er vi i Paracas, lidt nord for Lima, og det ser ud som om, at Victors farmor er sådan en strandferie, men det er det slet ikke, fordi omkring 25 km ude i Stillehavet, der ligger Ballistasøerne, som er det, man kalder for fattigmands Galapagosøerne. Men det passer ikke, fordi der er faktisk meget mere dyreliv, end det er på de rigtige Galapagosøer. Så det er en kæmpe oplevelse at komme ud og sejle rundt omkring Ballistasøerne. Altså, man kan ikke sige, hvad den allerstørste oplevelse er, fordi det er bare et program, der er fyldt med guldkorn. Og så viser det sig jo, at vi har haft en fantastisk rejseleder, som vi virkelig har holdt meget af. Ja. Og alle dem på selve holdet, det har været så skønt. Og det er da helt sikkert, fordi det er Victors farmor, vi rejser med. Ingen tvivl om det. Las chicas solteras se enamoran de las señoras dando besos.